Come on. Already right there. Klokken den er lige nu 5:30 cirka om morgenen, og det er rimelig frisk vejr. Det er stille og roligt, ikke så meget vind, bare at sige næsten ingen vind, men det er altså kun 3 grader, så det er stadig en kold fornøjelse. Nu skal turen gå til Herlev. Small car issues. Jeg har cirka 20 minutters kørsel ud til Hjortespringbadet. Det giver jo tid til lige at fundere over, hvordan den her dag den skal gå. Og hvis I så i min tidligere video fra, hvordan mit sidste rigtige Herlev triathlonstævne det gik tilbage i 2019, jamen så svømmede jeg jo på cirka 28,5 minut. Det svarede til en pace på 1,54 per 100 meter. Det ved jeg, at det er jeg væsentligt bedre end nu. Jeg har sagt til selve stævnet, at jeg svømmer en tid, der svarer til 1,40 per 100 meter. Jeg ved, jeg kan svømme lidt hurtigere end det, men der er jo det her med, at man skal svømme 8 baner, og så op af poolen og ned igen, og svømme 7 baner bagefter. Så derfor har jeg sagt, at jeg svømmer 1,40, selvom jeg måske i virkeligheden godt kan svømme lidt hurtigere. I forhold til cyklingen, så kørte jeg til Herlev Duathlon cirka 34,78 stykker i snit, og til Herlev Triathlon i 19 kørte jeg 32 i snit, 32,1 eller sådan noget. Og jeg føler lidt, at jeg er i langt bedre cykelform. Måske ikke langt bedre, men jeg er i hvert fald i bedre cykelform. Og derfor kunne jeg godt tænke mig også at forsøge at presse den lidt på cyklen, sådan så jeg kører måske med 35 i snit, 36 i snit, hvis det er muligt. Det kommer lidt an på modvinden. Jeg kan se på vejrudsigten, at der skulle være modvind, men lige nu er der faktisk ingen vind overhovedet her. Hvis vi snakker løbet, så regner jeg bestemt ikke med, at jeg skal sætte nogle rekorder i år. Det skal ikke være en hemmelighed, at sidste år, der døjede jeg lidt med en knæskade, som har været lidt tilbagevendende, stille og roligt, så jeg løber med et knæbind for at beskytte og støtte op om knæet. Jeg kan altså godt løbe 10 km uden problemer, men jeg ved ikke, hvor meget mit knæ det vil være med til i dag, så derfor kommer jeg nok til ikke at slå tiden fra sidst, som var omkring de 45 minutter for de 10 km. Men det kunne være fedt at kunne løbe nogenlunde samme hastighed. Hvis alle de ting de går op, så sætter jeg altså ny personlig rekord i Herlev Triathlon, og så skal der ringes med klokken derude. Så er cyklen klar i transition med cykelskoene og cykeltøjet lagt fast, og så løbetøjet bagefter. Så skal jeg ind i hallen lige om lidt og tjekke ind, og så svømmer vi. Jeg kan jo af gode grunde ikke filme derude på ruten, så footage slutter nok her desværre. Men ellers så melder vi klar til Herlev Triathlon 2023. Oh,
Så er vi retur fra en hektisk dag i Herlev, det kan man vist godt kalde det. Kan I huske dengang, jeg sagde det her? Alt det går lige nøjagtigt efter planen til selve triathlonen, og det var det vigtigste. Det skulle vise sig, at det fik jeg selvfølgelig overhovedet ikke ret i, fordi der var en hel masse ting, der gik galt. Som I så i klipsene før, så fik vi sat op til transition, og vi var der i god tid og så videre. Og jeg havde jo lagt den her plan, som I kunne se i min forrige video. Men starten gik egentlig også fint. Vi var lidt forsinket, fordi Triathlon Danmark lige skulle godkende ruten derude. Det skal de på dagen, fordi de skal tjekke, at den er forsvarlig at køre på, for eksempel. Jeg hopper i vandet som nummer 38, eller cirka deromkring, fordi det var mit startnummer. Og så svømmer jeg fejlfrit de første 150 meter, indtil der lige pludselig sker et eller andet i mit hoved, og så knækker mine svømmebriller. Det var ikke engang stroppen, der røg ud eller noget, det var simpelthen svømmebrillerne, der knækkede. Og hvad gør man ude midt i en pool med en masse andre atleter uden briller på? Det påvirkede mig helt vildt meget. Jeg blev skidesur, for at sige det mildt, så jeg tog mine knækkede briller og tyrede dem af helvede til, og så råbte jeg, hvad helvede foregår der? Fordi jeg var virkelig presset over at have trænet op til det her og set rigtig meget frem til Herlev Triathlon, og så skulle ende det efter cirka, hvad har jeg svømmet? 2-3 minutter i baljen ved at skyde på, måske 2 minutter bare. Så det var ikke særlig sjovt. Det der skete var så, at jeg begyndte at svømme lidt brystsvømning, fordi jeg tænkte, jeg kan da ved mindst lige se, om jeg kan afslutte svømningen med brystsvømning, og så tage den derfra, fordi der har man jo hovedet over vand. Men jeg kom jo ingen vejen med det brystsvømning, og det var i øvrigt heller ikke særlig godt for mit knæ, som har brokket sig lidt. Så jeg tog chancen, og så begyndte jeg at svømme crawl uden at se noget, altså med lukkede øjne, og jeg svømmede ind i samtlige atleter i vandet og i hegnet, eller sorry, banetårne og så videre. Jeg ender også med at hive et helt banetår ned, fordi jeg får rakt ud efter det og trukket det, så hele stativet, det stod på op for enden, de er ligesom forhøjet ned i enden af svømmehallen. Det røg ned i vandet, nærmest oven i hovedet på mig, og så forsøgte jeg at sætte det op, mens der kom nogle officials hen og sagde, ej, det skal du ikke tænke på, det tager vi os af. Men jeg får afsluttet de første 800 meter, som man skal svømme, for så at løbe op og tage en runde mere, og så svømme 700 meter. Det var ikke sjovt, skal jeg sige. Det var overhovedet ikke sjovt. Undervejs på anden runde, under de 700 meter, der har nogle officials skaffet nogle svømmebriller, fordi min mor, som stod og kiggede på derude, hun havde sagt til dem, at der var en, der manglede nogle briller derinde. Så jeg fik valget mellem nogle lyserøde svømmebriller, eller nogle drengebriller, som var meget, meget for små til mig, og som var sådan en full face mask næsten. Så jeg valgte selvfølgelig de blå drengebriller, som de passede overhovedet ikke til mit ansigt, så de lækkede helt vildt. Og de sidste cirka 400-500 meter svømmede jeg altså med dem på. Det gik væsentligt lettere end uden briller overhovedet, men det var altså med vand i øjnene, så da jeg kommer op fra svømningen, der kan jeg overhovedet ikke se noget som helst. Jeg er helt blændet og løber ud og er helt forvirret. Så var det ellers afsted. Jeg havde ingen idé om, hvad jeg egentlig havde svømmet. Udover at brillerne knækkede, jamen så havde jeg selvfølgelig også problemer med mit ur, så det fik jeg ikke startet overhovedet inden svømningen, så jeg havde igen ingen anelse om, hvor hurtigt jeg havde svømmet, og hvor lang tid jeg havde brugt på at plaske rundt blindt ned i vandet. Og så udover uret også, så havde jeg selvfølgelig glemt den strategi, jeg havde lagt med at spise en gel, inden jeg gik i poolen, og det glemte jeg fuldstændig, så det fik jeg selvfølgelig ikke gjort. Det tænkte jeg jo også over, da jeg kom op, så det var jo tre ting, der var gået galt med det samme, og jeg var fuldstændig ude af den, så meget jeg overvejede at quitte. Når jeg tænker tilbage, så var jeg ret sikker på, at jeg aldrig nogensinde kunne finde på at quitte. Men lige i situationen, der var jeg godt nok træt af det, fordi jeg havde sat mig meget op mod, at netop svømningen, det har forbedret meget, så der skulle jeg lave en rigtig, rigtig god tid. Og netop tiden, den var jo ret interessant, så da jeg kom i mål efterfølgende, der tjekkede jeg svømmetiden, og det viser sig faktisk, at jeg alligevel, på trods af alle de der strabasser, jeg var ude for at svømme blindt i 1300 meter, jamen...
så har jeg alligevel slået min svømmetid fra 2019, som jeg snakkede om i en tidligere video. Jeg svømmede i tiden 27.40, hvilket svarede til præcis 1.50 per 100 meter. Det er væsentligt langsommere end de 1.40, 1.35 til 1.40, som jeg havde regnet med at svømme. Så der røg en del tid der, cirka en 4-5 minutter, men det vil jeg vende tilbage til senere i videoen. Jeg fløj ud i skiftezonen, og så tænkte jeg, okay, nu har jeg tabt noget tid. Jeg bliver simpelthen nødt til bare at sparke den igennem på cykelturen, så jeg tog min trøje på. Det var usædvanligt svært, når man var våd, at tage sådan en cykeltrøje på. Det havde jeg selvfølgelig ikke lige trænet før. Så det tog lidt tid. Jeg brugte 2 minutter og 31 sekunder inde i skiftezonen. Jeg tror, det var sådan en rimelig average tid at bruge i skiftezonen i dag, fordi det var ret koldt der i morges. Det har været rigtig varmt efterfølgende, men i morges der var det sindssygt koldt. Så jeg er glad for, at jeg tog den cykeltrøje på og puttede sokker på også på cykelturen. Jeg kom ud på cyklen, og så var der faktisk medvind de første par kilometer. Og derfor så var det ligesom at få et nyt skud efter en rædselsfuld svømning, hvis du spørger mig. Mit humør var virkelig dårligt. Det var lige før, jeg var sur, da jeg cyklede derude, så jeg trykkede bare i pedalerne alt, hvad jeg kunne. Og ja, jeg vil tro, de første 2-3 kilometer, der kører jeg med et snit på 42-43 kilometer i timen. Så jeg havde altså fuldstændig smadret på. Stille og roligt, så sætter jeg så ind i mit eget tempo, som jeg normalt ville køre. Men det var en rigtig, rigtig hurtig dag i dag for mig. Jeg fik virkelig trykket igennem og lå sådan rimelig stabilt på cykelruten. Så jeg ender faktisk med at køre de 4 runder med nogenlunde samme snit, som var på 37,5 km i timen. Og det er også det, jeg slutter på, hvor den totale tid for cyklingen hedder 1 time og 4 minutter. Det svarer altså til 37,5 km i timen, og det er jo langt over det mål, jeg satte, som jeg snakkede om i morges i bilen, hvor jeg egentlig bare håbede på at kunne køre et sted mellem 35 og 36 i snit, så ligger jeg nu over 37,5. En væsentlig forbedring i forhold til første gang, jeg var med, hvor jeg lå på de der cirka 32,5 km i timen. Så det er jeg usædvanligt glad for, selvom jeg var ret godt irriteret over svømningen. På det her tidspunkt ved jeg ikke, at jeg har svømmet hurtigere, end jeg gjorde sidste gang. Jeg tror faktisk, jeg har brugt en del flere minutter, fordi det hele var så kaotisk derinde. Da jeg kommer ind i T2, der har jeg jo som sagt fuld knald på, og jeg får parkeret cyklen, taget trøjen af. Jeg skal have en løbesko på, men jeg skal også lige huske at have mit knæbind på. Og det er lidt svært, når man har lidt stive ben efter sådan en hård cykeltur der. Men det lykkedes, og det var også i øvrigt første gang, jeg har prøvet at løbe i det knæbind, som jeg lige har fået købt. Det støtter rimelig godt, men det er noget, der skal sidde ordentligt, og det fik jeg ikke helt gjort. Jeg fik altså taget det på, og så gik jeg i gang med at løbe. Jeg kan huske, at jeg kommer ud af transition med rimelig tunge ben, så jeg føler egentlig, at det går ret langsomt. Men min plan var at ligge der omkring 4,45 cirka per kilometer. Det er noget, jeg ved, jeg kunne holde. Det har jeg gjort til træning. Og samtidig så er det noget, jeg ved, mit knæ også kan bære over i hvert fald en kortere distance. De 4,45, det var nogenlunde det, som min første mellemtid sagde, når jeg kigger tilbage på det. Det vidste jeg selvfølgelig ikke på turen. En anden grund til, at jeg ikke vidste det på turen, var, at mit ur igen ikke virkede. Det var virkelig ikke min dag inden for timing, så jeg kunne simpelthen ikke se undervejs, hvor hurtigt jeg løb. Så det hele blev lavet på feel igen. Og min følelse af, hvordan kroppen havde det, hvordan benene havde det, hvordan knæet havde det. Så havde jeg også tidligere haft lidt problemer med maven og så videre til andre races, men her kunne jeg ligesom mærke, at hvornår det var tid til at tage en gel, og hvornår det ikke var tid til at tage en gel i forhold til at få for meget indenbords. Så selvom det var maversen, så kunne jeg godt mærke, at man kunne få for meget. Min mave er lidt sart over for sådan noget som koffein også. Det fik jeg egentlig timet ret godt. Hvis jeg skal sige noget, der lykkedes rigtig godt i dag, så var det nok mit energiindtag. Men jeg tager en gel rimelig hurtigt, efter jeg er ude på de her første 2,5 km, den første runde af ruten.
Og så er det som om, at det hele løsner så lidt op. Jeg kan hæve hastigheden lidt. Så kan jeg se nu, at jeg på anden runde har løbet 4.12 pace på de 2,5 kilometer, der er på anden runde. Og det vil jeg sige, det var en del hurtigere, end jeg havde regnet med. Jeg kunne også mærke på det tidspunkt, at det var lidt hårdt. Men da jeg kommer ind på tredje runde, der løber jeg faktisk alene ind, hvorefter speakeren siger, lad os lige hæppe lidt, og jeg får hudet folk op omkring, som giver en ordentlig klapsalve, og det var som om, det gav en helt ny energi. Jeg kunne ligesom bruge den energi til at sætte lidt farten op, og ender med at løbe den tredje runde med 4.03 i snit. Jeg formår at løbe de sidste 2,5 kilometer med 3 minutter og 44 sekunder i pace, hvilket er langt hurtigere, end jeg tror, jeg før har løbet 2,5 kilometer. Jeg ved ikke lige, hvad der skete der, men der har virkelig været knald på. Og jeg kunne også huske, at jeg ville bare virkelig gerne i mål, fordi jeg synes allerede, det havde været en halvlang dag. Og jeg følte mig faktisk ovenpå efter at have været helt nede i kulkælderen ved svømningen. Jeg forløbet den sidste runde i fulde galop, så jeg kommer ind i tiden 41.55 på løbet. Og det svarede til 4 minutter og 11 sekunder per kilometer i pace. Og det gav så til sammen en totaltid på 2 timer, 17 minutter og 33 sekunder. Altså cirka 17 minutter hurtigere end første gang, jeg løb i 2019. Og det er jo helt vildt at tænke på, når min svømning havde været så elendig, som den havde. Jeg havde simpelthen svømmet blindt. Det var virkelig, virkelig positivt overrasket, da jeg kom i mål. Fordi min dag startede virkelig dårligt ud, og så endte den alligevel rigtig, rigtig godt. Efter racet, så var der mulighed for at samle de her kettlebells op, og man kunne vælge 2 hver. Så både Rikke og jeg tog et sæt på henholdsvis 10 og 12 kilo, så nu, vi nu har et godt sæt kettlebellser. Og det er jo også super nice, at man får udleveret sådan nogle sponsorgaver, fordi det er alligevel noget, der kan bruges til noget, ikke? Og nu hvor jeg lige fik nævnt Rikke, jamen så havde hun også et virkelig, virkelig godt løb i dag. Det var jo første gang, hun var med til Olympisk Triathlon. Det ender med, at hun løber i tiden 2 timer og 47 minutter, hvilket var langt under de 3 timer, som hun havde sat som mål. Det er jo super fedt også at se hende efterfølgende komme ind. Når vi har trænet løb og sådan noget sammen, så har jeg jo nogenlunde kunne se, hvor hendes niveau var. Vi har jo selvfølgelig ikke testet en 10 km før, men den har ikke ligget i nærheden af de 5 minutter og 16 sekunder i pace, som hun ligesom løb på i dag. Så det er jeg virkelig, virkelig, virkelig stolt over, vil jeg sige. Virkelig godt gået af hende også i dag. Så alt i alt har det været en helt fantastisk dag i Herlev. Med de ord sagt, så er det nu blevet tid til at lægge os på sofaen med pizza, chokoladekiks og cola, fordi det tror jeg, vi har fortjent i dag. Så er der bare tilbage at sige, vi ses i næste video, og til næste race, som jo er Karrebæksminde Triathlon den 3. juni. Ciao! Kan vi få en finish line reaction? Nogen havde et godt race.